Her er en lille video om at indtegne grafen for en lineær funktion i et koordinatsystem. Det er en ting, jeg har prøvet før, så det her skal betragtes som repetition. I har prøvet før at indskrive grafen for eksempel for y lig med 2x plus 2. Nogle gange har jeg også skrevet for eksempel f af x lig med 2x plus 2. Og muligvis har I betragtet de to skrivemåder som ligeværdige, altså synonyme, hvis vi skal bruge et udtryk for danskundervisningen. Og det vil vi også gøre, i hvert fald lige det næste stykke tid fremover. Funktionen kan også hedde andet end f, den kan f.eks. hedde g af x eller h af x, men ofte, hvis vi kun taler om en funktion, så kalder vi den f. I har ofte haft skrevet nogle tal ind i en tabel, som denne her, hvor man for oven skriver x'erne, og nedenunder skriver man så funktionsværdierne, og nogle gange har I bare skrevet y, men I har muligvis også skrevet hele funktionens forskrift, y er lig med 2x plus 2. Sådan. X-værdierne, dem har man ofte bare valgt, nogle gange tilfældigt, nogle gange har man tænkt lidt over det i forvejen. Her vil jeg vælge minus 2, jeg vil vælge minus 1, 0, 1, 2 og 3. Det man så gør, det er, at man tager den x-værdi, man har skrevet ind for oven, og sætter ind på x's plads nede i linjen nedenunder. Ofte vil I bare udregne funktionsværdien i hovedet, og så skrive den ind for neden. Men her vil jeg skrive hele regnestykket, sådan så man kan følge med i, hvad der foregår. Det er altså minus 2, der skal ind på x's plads, så ligningen kommer til at hedde 2 gange minus 2 plus 2. Og vi regner. 2 gange minus 2, det er minus 4. Minus 4 plus 2, det er minus 2. Så jeg skriver minus 2 og går videre til den næste. Så sætter man minus 1 ind på x's plads, så kommer der til at stå 2 gange minus 1 plus 2. Og vi regner 2 gange minus 1, det er minus 2. Minus 2 plus 2, det giver 0. Den næste sætter 0 ind på x's plads. 2 gange 0 plus 2. 2 gange 0, det er jo 0. 0 plus 2, det giver 2. Og den næste, 1 ind, 2 gange 1 plus 2. 2 gange 1, det er selvfølgelig 2, og 2 plus 2, det giver 4. Den næste igen, sætter 2 ind, 2 gange 2 plus 2. 2 gange 2, det er 4, og 4 plus 2, det er 6. Og den sidste, 2 gange 3 plus 2. Det blev ikke et gange, det blev et spørgsmålstegn. Vi prøver det igen. Ja, ikke et plus, et spørgsmålstegn. Plus 2. Sådan der. 2 gange 3 er 6, og 6 plus 2, det giver 8. Så har vi nu en række sammenhørende x- og y-værdier, som vi kan sætte ind i et koordinatsystem. Ofte vil I gøre det i hånden, men jeg har så valgt at gøre det i GeoGebra. Jeg kan rigtig godt lide GeoGebra, når jeg skal lave den her slags, at der også er et gitter bagved, og som I godt ved, så kan man flytte rundt på koordinatsystemet, sådan så man får det hen, hvor man gerne vil have det. Jeg har ikke nogen grund til at skulle have det noget andet sted her, så jeg lader det ligge der. Jeg går tilbage og kigger. Den første værdi, jeg havde, det var minus 2, minus 2. Går tilbage til GeoGebra. Går op og tager punktværktøjet. Nu kan jeg indsætte punkt. Minus 2, minus 2. Den ligger der. Den næste, jeg skulle sætte ind, det var minus 1,0. Tilbage igen. Minus 1,0. Den ligger der. Den næste, jeg skulle sætte ind, det var 0,2. Går tilbage igen. 0,2. Den ligger der. Jeg kan vælge, i stedet for at sætte punkterne ind,
manuelt med værktøjet heroppe, så kan jeg skrive dem ned i inputlinjen. Det vil jeg gøre med de sidste 3. Det var 1,4 tilbage i GeoGebra. Inputlinjen ligger nede for neden. Jeg starter med en parentes, skriver 1,4, og det er vigtigt at huske i den her sammenhæng, at man bruger det almindelige komma. Jeg trykker enter, og jeg får punktet. Næste punkt, jeg skulle sætte ind, det hedder 2,6. Jeg skriver 2,6, trykker enter, og jeg får punktet. Og det sidste punkt, jeg skulle sætte ind, det hedder 3,8, og jeg skriver 3,8, og så har jeg fået det sidste punkt. Nu har jeg 6 punkter, som I kan se, så ligger de på en ret linje. Så hvis jeg vil have dem forbundet, går jeg op i linjeværktøjet heroppe og siger linje gennem. Der står godt nok 2 punkter. Jeg vælger så det ene punkt og det andet punkt her, og jeg har fået en ret linje, som går igennem alle 6 punkter. Går man op i algebra-vinduet til venstre i GeoGebra, så kan man se, at der står a minus 2x plus y lig med 2. Det er linjens ligning. Hvis man vil have den til at se ud, som den plejer at se ud, kan man højreklikke og vælge ligning y lig med ax plus b. Så får vi nu linjen a, den hedder y lig med 2x plus 2, og det var jo lige præcis den ligning, vi havde startet med. Sådan der. Den etikette kan man trække ind. Man griber med venstre musetast, så trækker man den ind og får den sat ind her. Y lig med 2x plus 2. Det er den linje. Nu er det jer, der skal arbejde med tilsvarende øvelser. Der er nogle øvelser på side 60 og 61 i jeres matematikbog. God fornøjelse.